Jeg beder simpelthen om, at du tillader ikke også, at din tinnitus, den må gerne gå væk. Er det ikke rigtigt? Jo, det er godt. Jette Byrdal arbejder til daglig som alternativ behandler, men hun er også musiker, og i snart 20 år har hun været plaget af tinnitus. Så i dag har hun indtaget briksen hos Gita Ben David i Højby ved Hov. Hvordan føles det? Nu er helt væk. Jamen, det føles rigtig godt. Jamen, det går lige i hjertet til. Jeg synes faktisk, at lyden, altså hyldetonen, ligesom den fader ud. Jeg er glad for at høre. Gita Ben David er lydterapeut og hjælper tinnitusramte af med deres plane hyldetoner. Jamen, jeg lytter mig frem til den, fordi det øjeblikket, at noget resonerer, så åbner lyden sig, klangen sig. Kunne du mærke, at den gik ind der? Ja. Godt. Er det gået væk nu, eller gør det stadigvæk? Ja, det er væk. Godt. Det her, det handler om ikke at præstere. Og det er også der, hvor man må endelig ikke begynde at eksperimentere med det her, hvis man står og præsterer. Så, hvor synger jeg dog godt ned på den der person, der ligger foran. Det er ikke det, det handler om. Det handler om at lytte, nærvær, og gå ind i en tilstand, hvor man bliver nærværende og glemmer sig selv og bare lytter til den anden. Arbejdet med lydhealing begyndte for 20 år siden til en sangundervisning, hvor hendes elever mødte forkølede op, og de bad hende om at synge på dem. Så sagde jeg, synge på jer. Jamen, det ville de gerne prøve, hvordan det ville virke. Og så sagde jeg, selvfølgelig jeg mig ret åndssvagt, så tænkte jeg, det kan jeg da godt prøve. Og så opdagede det simpelthen, når jeg sang mod deres krop, så ændrede klangen sig, selvom jeg ikke ændrede den inde i munden. Og når jeg så flyttede hovedet, så kom den tilbage til den, der havde sådan ligesom, jeg kalder det at lyse, det er ligesom den tone, den begynder at lyse. Og når jeg så spurgte dem, om de kunne mærke forskel, det kunne de så godt, og det var derfor også, jeg spørger til Jette derovre, om hvordan hun har det, ikke? Kan du mærke det? Du rammer lige præcis den tone. Det er rigtigt. Ja. Jeg var glad for, fordi det er det, den vibrerer lige der, hvor hørelsen sidder til. Det er fantastisk. Tak. Interessen for den alternative behandling er taget til. Gita Ben David holder kurser og uddanner andre, men hun vil gerne mere end det. Jeg er sådan en praktisk en. Jeg har bare gjort det, og hvis det virker, så er jeg jo glad. Ikke? Så det er jo sådan, det har været. Jeg er ikke sådan en, der har fået det registreret. Og det ser nu ud til at lykkes. Der har virkelig været stor interesse her i starten af 2015 for alle mulige forskere faktisk, der har været indover. Behandlingen med Jette Byrdal har varet en halv time. Er det væk? Det er første gang i 100 år, at jeg er lydfri. Det er første gang nogensinde, jeg har oplevet det. Jeg havde i høje øre en høj hyletone, og herovre var det brummen og sådan en susende. Ligesom man lytter ind til en konkylie. Så for første gang i 20 år oplever Jette Byrdal ro. For første gang i mit liv er det væk. Så ja, det er helt fantastisk. Jeg er et nyt menneske.